Hei alle sammen, og velkommen til denne videoen. Det har jeg Halme med. Igen, men kan aldrig få meget. Er drenge, eller er Harald. I dag skal vi så gå ned i brugsen, og så køber vi noget slik. Netto. Ja, noget i Netto. Jeg har bare valgt at sige brugs. Og så køber vi en hel masse slik, så vi aldrig har prøvet før. Og så skal vi bare smage det. Vi har 50 kroner med. Ja, nej, 49. Du sagde forkert. Nej, 50. Hvad han gav lige 50? Hun gav os 50. Nå. Har du pengene? Ja, jeg har pengene. Og ja, den her vej faktisk til Netto. Okay. Så nu er vi bare på vej, og når vi er der, så filmer vi bare. Ja, så nu har vi tænkt gå i sådan 10-20 minutter eller ja, et eller andet. Nej, 10 minutter, og vi er ved at være med Netto. Og okay, ja, næsten allerede set Netto-skilt nu. Men vi vender bare tilbage, når vi er helt med Netto. Ja, det, vi har godt nok gået langt, 2-3 kilometer. Vi er over ved Netto. Yeah. Så vi... Og, så lad os se. Ja. Så lad os se. Ej, en dømbox. Nej. Ej, det her... I elsker jeg bare for helt lyst til at købe dem. Sådan her. Har du smagt dem før? Nej. Det har jeg heller ikke. Så lad os tage dem. 10 kroner. Så har vi 40 tilbage. Okay, så... Nu går du bare lige pause. Ja, allerede kom en juleslik. Allerede, det er december om hvad? 14 dage. Så lad os se. Red Bull. Red Bull giver vinger. Okay. Hvad med sådan nogle her? Dem har jeg smagt før. Eller jeg har det. Hvad med de her? Har du smagt dem før? De her Nej. Sveriges godeste bil. Okay. Det ser du. Så har vi 30 kroner tilbage. Har du prøvet at smage dem her? Eller hvad meget kostede den der på YouTube? Hvad kostede? Det ved jeg ikke. Hvor tog du den? 16 kroner. Så har vi 34 kroner. Har du nogensinde smagt sådan en her? Hallo? Har du spurgt med det her? Ja. Jeg har set på nogle andre YouTube-kanaler, som er Benny One. Så har vi 24. Okay, jeg har set på sådan nogle YouTube-kanaler, som Benny One og sådan noget. Hvor de har taget de her pakke nogle. Det er sådan en sur noget inde i. Dem leder vi efter. Er det det der? Nej, det er ikke dem. Det er det der. Har du ikke også godt set sådan nogle? Har du prøvet det her? Det her, det er mandler. Skittles? Ej, kan vi godt tage Skittles? Dem har jeg derhjemme, Emma. Hvis en får selv. Jamen, den havde jeg købt tidligere i dag til os. Hallo? Vi køber ikke Skittles lige. Hvad er det? Superfly. M&M's? Okay, det ved vi jo. Jeg er jo klar over, hvor dyre de er. Så mange penge har vi ikke. Hvor mange har vi? 24 tilbage? Ja. Ja, og den koster 30, så... Ja, vi kommer bare tilbage, når vi har fået nogle ting. Det er det, vi har købt. Ja. Se ting. Så vi filmer, når vi kommer hjem og skal smage det. Ja, okay. Så er vi på vej hjem. Det er godt at tage. Ja, men der var lidt tekniske problemer inde i Netto. Okay. Ja. Vi er snart hjemme. Ja. Og hele det, når vi kommer hjem. Ja, men dig, som der hjalp os. Tak, fordi du gad at hjælpe os. Vi er så taknemmelige. Tak. Men nu ser vi bare. Så, ja. Så når vi kommer hjem, så filmer vi igen. Okay, vi kan godt fortælle den her historie med det der noget i Netto. Okay, ja. Det var sådan noget i Netto. Vi havde jo 50 kroner med. Men vi troede, vi havde regnet rigtigt. Men det havde vi ikke. Vi havde regnet 10 kroner forkert. Så faktisk, så var det det her med, så sagde kassen, 60 kroner, dreng. Og så sagde vi, men vi har ikke 60 kroner. Så kom der en dame fra, sagde hun, jeg vil gerne betale de 10 kroner, og det var vi virkelig taknemmelige for. Det var så dejligt. Ja. Så vi fik os vildt det, men lad os starte med den her, når nu er vi i gang. Ja. Okay, så er det med den her. Hvad er det her? Det ligner noget chokolade med noget marcipan eller noget. Er det?
på svinet, Emma. Ja, det synes jeg er fandme godt. Det smager virkelig meget godt. Mm. Jeg går lidt. Okay. Næste ting. Nej, jeg skal ikke smykke op det her. Mm, så finder vi næste ting. Harald Slykkehjul. Mm, 3, 2, 1, 2. Nu er snart færdig. Du kan lige 10 sekunder mere. Okay. Kan vi ikke bare komme videre? Okay, det kan vi nu. Nej. Vi skal smage. Nej. Hvad er dem her? Eller det var det min... Mit lykkehjul valgte. Så... Og dem glæder jeg mig til et eller andet skumfidusbiler, tror jeg. Aldrig smagt det før. Har vi min, vi har min hund med nu. Hey, Daddy! Hey, Daddy! Skal vi vise den? Oj. Oj. Den er virkelig våd. Han er lige sådan. Har du lige været og gået tur, Gabby? Ja. Åh. Nå, nu er jeg i bad. Nu er jeg i bad. Først til mig. Ja, kom nu. Nu skal vi, nu skal vi smage de her biler. Okay, Emma, vi tager dem her nu. Ja. Nå, skal vi det igen? Helt normal indpakning. Nu skal vi sætte dem. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det her biler. Så kan du lægge dig lidt ned. Kan du lige smage det her? Skal du smage, Gabi? Du kan lige lukke til dem. Hun bad ud efter den. Det er sødt for hende. Jeg synes, vi skal give hende nogle hundegodbidder. Ja, hvad skal det? Lige om lidt kommer der også. Vi laver tæt-test for hunden lige om lidt. Okay. Men skal vi gå videre til næste ting? Jamen her. Gud, det kan godt blive dig. Skal du have sang igen, Gabi? Og skumbananer kan den også lide, åbenbart. Du vil ikke have en video, ikke? Så skal du have sang. Din lille søde okay, Emma. Pængrins. Din lille søde masse pængrins. Okay, Emma. Ja. Du var en masse pængrins. Lige før. Du elsker det der med masse pæn i. Jeg plejer ikke at kunne lide masse pæn. Nå, vil du gerne ned, Gabsen? Ikke endnu. Du vil ikke gøre med en video, ikke? Ja, skal vi smage begge to en? Jeg starter med en orange. Jeg starter med en tre. Nu skal vi. Tror du, man kan spise det her? Ej, det smager godt. Jamen, kan vi ikke godt få noget andet slik? Jamen, jeg tror, man skal pakke den op, Harald. Nå. Men hvorfor er der to indpakninger? Åh, okay. Jeg vil lige sige, det er heller ikke reklame for slikmærkerne. Ellers så tror jeg nok at sige 3, 2, 1. Jeg er klar. Jeg får se nu. Ja. Er det virkelig, at det er sur? Ej, jeg får... Hvad er rosinen? Jeg får noget skarpt med. Kan du lide rosinen? Jeg tager mig. Kan du lide dem her? Jeg har ikke prøvet dem. Imens vi lige spiser færdige af det her sure noget. Hvad laver du, Gabi? Så kan I lige høre Emma sige et ord. Hej. Og det var det ord. Fisketime. Så tager vi det her. Mm. Og det kan Gabsen godt lide. Ja. Nej, hun må ikke få chokolade, kan hun dø af det. Men det er fordi, de er den samme og de farve som hendes pels. Så er der en... jeg kan ikke se, hvor den er. Åh, det er mørk chokolade. Ej, en skumpe der med noget. En skumpe der med noget artikuler. 3, 2, 1. Ja. Hør. Hør man da bare smaske på en YouTube-video.
Thumb Club. Jeg synes ikke, de var særlig gode. Ja, jeg kan godt lide. Prøv at høre. Jeg har lidt klam lyd her. Nå. Det her tror jeg, der er nærmest der ingen i verden, som ikke har smagt. Dej! Jeg har faktisk aldrig bare smagt en plade. Jeg har smagt is. Og de der bare ting. Kan jeg se? Luksusparter. Åbner vi. Men det er jo ligesom den anden. Hvorfor er der to indpakninger? Ja. Jeg er klar. 3, 2. Rip mit guld. 3, 2, 1. Okay. Jeg elsker taste-testes. Og mig. Ja, det gør ondt i min tand. Er det spændende, Gabby? Ikke videre, Gabby. Jeg er en lille vækse. Ja. Hvad giver du? 1-5. Jeg giver den. 3-2. Kom bilen her. Jeg gav 4. Det er marcipan nu. Ja, jeg gør lige min gang. Hvad gav du marcipan ting? Jeg giver den en halv. Hvad giver du Captain Sure og Captain Sure? Hvad giver du det? Jeg giver det 2. Jeg går lige. Nå, den kigger lidt rundt. Hvad giver du den? Et bjef, så er det. Hun giver den alle 10. Ja, hun har ikke smagt den. Men... Ej, jeg tror heller ikke lige, der kommer en tiltest for hunden. Nå, hvis jeg er så interesseret i hunden, og gerne vil vide, hvad det er for den race, det er en shih tzu. Så skriv nu i kommentar, så tager, hvis I gerne vil vide mere om Gabi eller os selv. Eller, jeg mener kun Gabi. Ja, det var det. Nu skal vi sidde og spise raften og slikker. Ses. Gabi, kan du lige sige en farvel? Okay.